Kim Fupz Aakeson og Niels Bo Bøjesens bøger om Vitello repræsenterer et langvarigt og unikt samarbejde inden for dansk billedbogstradition. Vitello-serien tager udgangspunkt i hverdagen og skildrer genkendelige udfordringer i børnehøjde. Altså noget af det, som har været særligt for mig, det her Vitello, jeg har lavet rigtig mange andre børnebøger, og der er det jo tit de voksne, som fortæller mig, at vi har været glade for den, eller den har betydet meget, eller den har vi synes været sjov. Men med Vitello skete der det, at børnene kom på banen, skal jeg love for, og jeg får sådan nogle pakker, eller vi får sådan nogle pakker fra børn, hvor de selv har lavet Vitello-historier. Ja. Med mange, vil jeg sige, interessante twists i forhold til handling, og sådan noget. En af mine favoritter, Vitello bliver hjernevasket, ja. Vitello bliver sumobryder, ja. Og bliver sindssyg. Vitello bliver sindssyg, ja, den er også god. Ja. Så der er nogen, der er klar til at tage stafetten, ja. Hvis vi skulle følge på. Ja, og de er faktisk godt tegnet. Ja, det er det. Desværre.